Velkommen til Camp U i dag. Jeg skal give ordet og scenen her videre til arrangementets værter, rådmændene Stina Willumsen og Peter Rabeck Juhl. For at alle unge kan finde lige præcis deres vej til uddannelse og til arbejdsmarkedet, så er det afgørende vigtigt, at vi som kommune ikke står i vejen for, at de kan finde den vej. Derfor er Camp U født. Det er positivt for de unge. Det er positivt for bydelen. Og når det er det, så er det også positivt for vores samfund. Og jeg mener, det er den vej, vi skal gå. Vi skal tage langsigtede initiativer, der skaber levedygtige bydele, sikre solidariteten og sikre sammenhængskraften, og Camp U bidrager hertil. Det, som vi har gang i nu, det er kun begyndelsen. I mine øjne, så er placeringen af Camp U i Vollsmose unik, fordi der her er en mangfoldighed, som kan give anledning til mange spændende projekter. Inden at vi skal over til den mere underholdende del af seancen, så synes jeg, vil jeg gerne have, at I hjælper mig med at ønske Camp U godt på vej ved at udråbe et trefoldigt leve for Camp U. Camp U, længe leve! Hurra! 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 Ja, mine damer og herrer, nu skal I se 3 forskellige optrædener her på scenen. Lad mig lige definere 3 homies med stort talent hver især. Præsenterer rytmelogi og poesi, konspiration og nano af og sushi. Camp U, en grund til bekymring. Giv frem, gør dit ting, giv livet en mening. Looking at my body, I bet you thinking about it, don't you wanna know how I feel now? Take a look, baby, you ain't the only brother trying to get up under my skirt now. Camp U er en rigtig god skole. Vi har masser af gode lærere, og I skal tage den her skole, fordi det er en rigtig god skole, og så får du en masse oplevelser.